Og du er web. Så sammen. Og velkommen til den her video. Den her video, den kommer til at hedde Carlsen på taget. Se hans numseballer. Kom, så lad os gå op. Yeah! Mange views! Tak for 0 subscribers. Ja. Ej, oh my god, 0 subscribers! Ja! No way! No way! 0 subscribers, det er jo helt sindssygt! Jeg er en master på YouTube. Ja, og så ligesom Carlsen på taget. Kan du ikke komme op, Louis? Min far har fået job på McDonald's. Sejt! Og så er vi tilbage igen. Ja. Og så skal vi ligesom lave videre på Carlsen på taget-videoen. Nej, vi kan ikke bare sige, at vi starter videoen fra nu af. Jo! Og vi redigerer ikke i den her video. Jo, vi gør. Ja. Og det er altså den video for i dag. Ikke også, Luca? Ja. Og så ses vi bare i næste video. Ja, vi ses bare i næste video. Og vi har fået en ny outro, vil I høre den? Men vi slutter med at sige French fries. French fries er for another day. Nej. French fries Skipperlund. French fries Skipperlund for another day. Det var så er vi færdige med dagens video. Og den var